Y'all, ladies and gentlemen, please let me present one and only Pixel TV. Hej, mit navn er Thomas Spencer. Mit navn er Oliver B, og lige nu der står vi på Axeltorv, men det bliver vi ikke ved med. Nej, vi skal til Val Thorens i uge 7. Yes, mand. Uge 7 Val Thorens med Nordlander, det bliver jo for stort. Hele Pixel TV-teamen kommer derned. Vi skal ned og filme nogle indslag. Vi skal også ned og afvikle nogle konkurrencer. Ja, der bliver noget gaming-konkurrencer, og det er nok noget med på en afterski-bar. Det kan man godt forestille sig. Med bajer i hånden måske, og noget super hygge, og måske lidt musik også. Måske er vi fyrer op for et lille bitte show, et lille bass beatbox show. Ja. Det kan være, at hvis vi kan få sådan en kasse op på taget der, så kan vi lige putte en økse ind, det vil sige en bass, så det helt ikke bare går op i snowboard. Præcis. Men så der også bliver noget super god hygge. Vi kan jo prøve at demonstrere, hvordan det lyder, hvis du lige spiller bass der. To, tre, fire. Hey! Det er dumt. Det er vildt fedt.